Hallo alle sammen, og velkommen til. I dag, som I nok kan se på titlen, der kommer vi nok til at rank up. Medmindre vi lige får solgt, men vi kommer nok til at rank up. Plus, vi har fire sådan coin keys, som vi fik af noget eventagtigt. Så yeah, dem skal vi i hvert fald lande og få åbnet. Og vi har også Kost, Spinny og en slave med i dag. Ja. Vis lige, hvor meget nedover vi har. Ja, det kan vi lige gøre. Skal vi bare starte herindefra? Ja. Der er 24 DC, når vi lige får farmt resten. Men vi kommer ikke til at lige rank op på rig. Vi sælger også, filmer vi vil rank op, men vi gider ikke til at sælge det på rig. Det tager... Nej, præcis. Det er jo bare en time, der kommer til at komme, så... Og der kommer lige noget IV fight lige om, hvis vi lige kan finde nogen. Yep, så vi har fået sponsoren og gear af selveste slave, 2ND. Ja. Så det er en meget nice, så har vi også lidt pot til, som vi kan se. Så. Men skal vi gå og få fyrt de der coin keys, yeah, så er det bare med at beskytte anden. Så jeg tænker, der er i hvert fald en, der går bag ved mig, så går jeg midten af to. Ja, jeg går bag. Jeg står foran dig. Alle står også foran dig. Der var net over lige. Kom, Ring. Kom. Skal vi bare gå den sikre vej til spawn? Jeg tænker det. Bare, og i kongfisk, han er der. Han var bag os. Men jeg tror, vi teamer med ham. Var det bare her? Bare kom. Chok. Men vi ranker op på lidt over en dag her i Kara. Ja. Så det er meget godt. Jeg har ikke fra med en hel vis masse. Det er super, så... Vi går bare fra push 3 nu, og push 3 er 4, kan vi så sige, fordi kosterne er 3. Ja. Yeah. Så... Det går i hvert fald rimelig godt lige nu. Præcis. Og hvis I ikke er subscribe, så er det super fedt, hvis I er lige gider at subscribe. Måske også like, og så tryk på klokken, og I allerede eller noget. Så ja... Yeah. Det kunne jo være meget nice. Vi skal også lige undgå fight på vej tilbage, jeg tænker bare, at de her coin keys... Hvad mindre vi får sådan noget region puts. Ja, så prøver vi det bare. Du kan åbne dem herovre i hvert fald. Så vi har fire af dem i hvert fald, så skal vi ikke sætte på, at vi får noget godt? Ja. Husk lige at fortælle, hvad du får. Yes. Så vi kan se, så er det nogle, alt, hvad man kan få fra coinshoppen, som vi måske også lige vil købe dem, så er det sådan... Oi, 150 to sæt IV med punchproof. Nå. Så kan vi betale slave tilbage. Så er vi ikke igennem mere. Kan du ikke åbne en til? Jo, jeg vil bare gerne have Jo, det burde jeg have. Det har du. Ja. Måske hvad du får. Så lad os håbe på, at vi får noget godt igen i hvert fald. Hvad fik du? Ah, den var sgu ikke helt god. Hvad fik du? Slave, kan du godt lide for 3 chestplate? Ja, for fanden. Jeg mangler mest bukser, men Bare pop en til. Jamen, jeg har ikke plads til det, hvis jeg tror, at de ikke slave dem. Han kommer aldrig betalt at skulle have det. Ja, for vi skal jo ikke bruge dem til noget, så det her det er egentlig bare for at vise, hvordan de fungerer, de her coin gears. Hvad, kan du også godt lide dem med 8 V3 med ja. Ja. Det er nok noget af det værste, du kan få på kongen. Jamen, ej, det mangler faktisk, for jeg har ikke... Åh, der kommer en! Åh, lad os se på... Jeg caller en stack gaps. En stack gaps? Så er der gav til mig. Hvad er det for en call? Nej. Nej. Kom lige. Hvad er det for en call? Jeg tror bare, vi går over til slave hytte. Ja, vi tager den. Sikre mig, kom. Ja. Nej, vi går bare igennem. Kom, vi skal bare beskytte slave. Der kommer en punch for life her. Nej, vi skal... Jeg er sikker på, at vi skal... Jeg har pottet på ham. Så er der i hvert fald pengene, mand. Så er der fight. Hans teammates kommer nu, dreng. Ja. Anden, du passer på. Han er 1 HP. Sådan rettet. Kommer, jeg bliver boostet af den anden. Ja, det var mig, der lige... Drenge, skal I bruge gaps? Nej, vi går bare mit nyt, gør vi ikke. Vi skal også købe noget med pots lige om lidt. Ja, vi går lige til slaves hytte igen. Ja. Ja, du caller den, Svinny. Ja, det er sgu lidt vildt, vil jeg lige sige. Der er en lille east her. De er her. Ja, vi har en stack gaps også. Ja, jeg er på ham. Jeg har fået ham ud af hytte. Dreng, kom. Han kan ikke komme ud. Jeg får ham. Hvor er vi henne? Ved normal gangene. Ja, jeg kommer. Jeg får ham fandme, jeg får ham. Jeg har 2 sæt IV på mig, bare lukke. Jeg er ligeglad. Nå, der er gratis IV-kæld. Vi fik ham. Nice. Det var 1 IV-kæld. Kan vi ikke lige tage en stik for mig? Der er sgu da IV til mig, mand. Vi går over til hytten nu, roligt. Der er. Nej, det er team, han er team. Jeg tror, kongfisk, han er team. Okay, godt. Ja, han pæde mig i hvert fald. Hvis slave i hvert fald godt lige vil have nogle ting, så tror jeg lige, vi går tilbage. Ja. Men det er op til slave i hvert fald. Ja, det er med garn, eller så garn, eller hvad man siger. Gaps skal man vel altså bruge, har jeg ret det? Nu er du i hvert fald ikke lige klar over, hvad du
Hvad kan jeg tage, at I var her tidligere? Vi har lavet vi har lavet betalt tilbage. Jeg vil betale lidt tilbage nu. Jeg kan også lige give dig det EV, jeg fik fra ham af Adapt. Hvis du vil det. Ja, jeg kan også give dig det EV. Er der dag klippet? Ja. Vi skal også lige over, skal vi købe strength for os, tænker jeg. Åh, der var kæmpe det. Det er noget over, der er det, eller det gap, fik der du gapsene? Fik du droppet gapsene? Nej, det gjorde jeg efter. Åh, oh, heldig. Jeps. Heldig, mor. Så skal jeg rige på gaps igen. Kom, de har noget. Yeah, guys. Jo, men kan du ikke lige købe nogle pots? Jo, men så skal vi lige komme over. Jeg er lidt bange for, om der er kongfisk, og kunne finde på at gå med dem. Kom, vi skal over og købe pots. Ja. Nikolaj, jeg tror, jeg går herovre. Skal du have noget netherwood, eller? Dig ind i efter jer, dreng. Ja. Jeg har ikke post mere, jeg har heller ikke flere. Jeg ved ikke, om jeg er team med kongfisk. Vi er team med kongfisk. Kom, dreng. Bare kom. Godt, hvis de kommer, så turner vi. Det er bare kongfisk. Jeg får lige til at... Men vi må jo lige smide lives, I kan lige lidt i ved fight. Det er nok ikke lige det store, fordi vi er fire, der løber rundt, men de er altså... Jeg tror, de også er 3 eller 4. Ja, men der kommer nok heller ikke så meget i ved fight. I duo kommer der måske også en i ved fight. Ja. Og når vi kommer ned i badge igen, den her gang, så skal der nok komme i ved fight. Det var bare fordi, at... Vi fik råd til det i hvert fald. Fik lige hurtigt råd til det. Skal jeg købe lige, køber du? Lav, hvad skal du have? Hvor mange skal du have? Bare så mange. Jeg dropper lige 3, for jeg skal også... 3, Lav, når du er her ikke. Jeg kommer lige op til dig, Slav. Hvor mange har I på jer? Jeg har 3. Jeg købte lige en enkelt. Jeg har en. Okay, Lukas, kom her. Tag lige en her. Så bare lige teampotter vi drenges der. Slav 2 her til dig. Ja. Godt. Men så kan vi i hvert fald sige, at vi lige fik... Ja. Jeg har fået et i hvert fald. Ja. Så skal vi ikke godt til at se, hvis vi får fundet noget fight eller noget, vil sige? Jo, så cutter vi. Så jeg tænker bare, at der kommer godt nu. På vej til træfarmen. Kom i combat. Nice. Information. Træf ham. Jeg er også ret tæt på, vi klikker noget på 4 liv. Hvor mange pots har du? Ej, jeg går hen og henter lige nu. Nå, men Slav, bliver du bare camper ved ham? Jeg tænker bare, at vi cutter til, hvis der kommer noget EV fight igen. Vi prøver bare at godt forsøge for hver gang, vi ser nogen i hvert fald. Men vi cutter bare igen, og I kan se, at vi er i gang med at sælge alt vores netterward. Men vi ses om lidt. Så er vi simpelthen tilbage, og vi har alle sammen fået 5 millioner. Lige ved vores Slav, han bliver der ring, fordi ja, han har en account, der er bare ret sikker på. Men han får i hvert fald lige ved vores gear der. Plus, yep. Så han fik en også alt det her. Bare det hele gjort, jeg fik intet. Okay. Så. Men drenge, hvad tænker I om, skal vi gøre rank up? Skal vi sige 3? Jo. 2. En, nu. Og så er vi simpelthen i duo. Så. Og så er der lidt is. Skal vi ikke bare så skal vi stoppe videoen nu, og så har vi en masse ting klar til næste, eller hvad? Jeg tænker lige, vi cutter til, hvorfor vi lige finder en selv, hvor vi kan tage og kigge casino. Okay. Og jeg kan lige prøve at finde min C inden for lige sletten, for eksempel. Slet, og så har jeg AD cell 280. Så har vi i hvert fald lige 3k cirka. I'm in touch. Okay. Ja. Yeah. Skal vi bare cut? Nej, vi skal lige ned og tage, hvor skal casino være. Jamen altså, cut til vi derovre, fordi vi bliver lidt campet, kan jeg sige. Kan casino ligger det samme sted? Ja, det tror jeg. Jeg og tak for gaven lige gang til. Ja. Ja, det var så lidt. Vi skulle jo rigtig bruge de der coin keys, så vi bare viste det, og så kunne vi lave få ting. Ja. Altså. Content. Og heller ikke de der 3D-sync netherward, det skulle vi heller ikke bruge. Nej, vi havde kommet til at farme lidt for meget, altså. Ja. Så kunne jeg faktisk godt have givet alle tingene til dig, men skal du have en pollet, Lukas? Ann, du giver også lige en af dine jampoletter til se. Prøv at se, hvad vi får her. Ann, okay? Ja, ja. Ja, ja. Det er godt. Det er content. Hvad må vi få ikke guld? Hvordan det ligger, hvis kan vi starte ud på en jackpot? Ja, lækkert med en jern. Der står lige en og hopper foran en, når man står og finder flere. Det skal der også være sådan. Er du galt, mand? Der er sgu da stadigvæk mange på stranden og klokken. Ja. Og så har vi 2 dyr tilbage, og så tænker jeg, at vi måske lige kan prøve at finde celler alle sammen. Ja. 96.000, det er sgu udmærket. Wow, så er jeg mellem 2 dyr, så får jeg bare guld. Nå, er jeg klar til jackpot? Det kunne være meget lækkert i hvert fald. Nå. Guld på de 2 DS, så det er cirka 200 kr.
ja. Så drenge, skal vi lige cut til, at vi lige finder en sæde? Ja. Så, vi ses om lidt. Og så har vi simpelthen også fået fundet os nogle sæder i hvert fald. Og ja, jeg tænker, skal vi ikke vise frem i næste episode, hvor vi lige har nogle ting i hvert fald? Ja! Så jeg tænker, at vi vil sige mange gange tak for at se med den her video. I må gerne smide like, subscribe gerne til kanalen, og så tryk lige på klokken, når jeg er nede. Og så skriv en kommentar, hvis jeg har noget på hjertet, lige vil sige. Og ellers tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej.